Så er der bare lager. Det her, det er 2 guys, 1 block. Åh, ja. Oh, der var kamera. Kamera, jeg må så sige en ting, der skal ud på Facebook. Hvad skal der ud? Det er sikkert noget med sofa. Så. Sig hej, Mullebæk. Hej, Mullebæk. Oliver, vi skal til fest. Han skal se en eller anden liv, som... men ja. Så vi skal ud og drikke os til. Og vi skal til fest. Fuck, man, der bliver råd. Who the hell are you? Who the hell are you? Lol! Lol!